det gør mig ondt, når jeg er ude og bare ude at handle eller gå, eller jeg ser menneskets blik er nedslået på en eller anden måde for at beskytte sig på grund af manglende overskud og tristhed. Mangel på energi og glæde i dagligdagen, og jeg tror, alle mennesker ønsker sig simpelthen lyksalighed. Jeg tror vitterligt, alle mennesker har et ønske om at genskabe lyksaligheden i deres liv, men ikke kan overskue, hvordan man ligesom skal få genskabt glæden og roen og harmonien og lyksaligheden, hvordan man ligesom skal få den rejst. Og jeg tænker, at når man snakker om energier, så er der jo meget forskel på negativ energi og positiv energi. Så for at forandre en verden, der er på vej i en negativ kurs, jamen så skal vi jo skynde os at få opbygget en masse positiv energi, som giver modvægt, så vi kan få en balance igen. Nu er det ikke sådan, at det hele det bare skal være positivt, fordi det er heller ikke en balance. Balancen er, når der både er det ene og det andet, fordi det negative er godt, fordi det kan også faktisk være en god guide til, at når vi oplever, at vi kommer til i tider af vores liv at vandre i mørke, så er det fordi, at vi er kommet for langt over i den del. Og der er noget, der gør, at vi er kommet i ubalance og skal genfinde en balance. Og sådan er livet, det sådan bevæger sig. Så det er noget med hele tiden at opretholde sit balancepunkt. At sørge for at nære vores stamme. Menneskets stamme er blevet skrøbeligt og tyndt, fordi vi har glemt at nære det, så det får det til at vokse. Når stammen er intakt hos et menneske, så er der et meget bedre flow i vores krop. Energien flyder bedre, vi har større overskud, vi bliver ikke så nærtagende, og vi bliver også meget bedre til at kunne se, når der er ubalancer. Jeg tror, at det er, at vi simpelthen trækker stikket ud. Ganske enkelt. At man sådan helt lukker ned for et stykke tid og upåvirket begynder at mærke sig selv. Det i sig selv skaber en glæde og lyksalighed, fordi man bliver fri. Og man bliver fri også af sit sind på en eller anden sæt, fordi man ikke har alle de der støj af tanker. Når man ikke har støjen af tanker, og ikke hele tiden skal føle noget i forhold til det, man får vist foran øjnene eller hører i ørerne, så bliver det meget nemmere at dykke ned dybere endnu i sig selv, og begynde at genfinde sig selv. Og måske finde nogle nye værdier, som man slet ikke kendte til, at man faktisk havde. Jeg tror, at de kriser, der har været, at de er medårsag til, at mennesket bliver tvunget til at være kreative og trække sig lidt fra larmen og støjen, og huske også at passe og pleje deres familie, frem for at passe og pleje medier og de sociale medier, og følge op på det hele tiden. Så skal vi huske at passe og pleje dem, som vi har rundt omkring os. Vi skal være en støtte for dem, som har brug for støtten. Vi skal skabe et overskud. Vi skal ud og lege. Vi skal ikke være så alvorlige og sidde med bøjet nakke, som er tegnet for en depressiv tilstand. Vi skal rette os ud, og så skal vi skue ud over verden, i stedet for ind på vores egen lille mave. Uanset hvad du måtte høre af de negative ting, så gavner det ikke de negative ting, at du også bliver negativ. Hvis du vil opløse noget negativt, så må du bidrage med noget positivt for at få det til at blive opløst. Det er ligesom en god saftevand, der kan smage helt fantastisk, men hvis den er for koncentreret, så smager det faktisk ikke særlig godt. Jeg tror, der får ondt i maven endda. Men hvis du tilfører noget vand, så bliver den helt fantastisk og enestående. Så fordi det er negativt, altså koncentreret negativt, er det ikke lige med, at det kan fortyndes med noget positivt, og faktisk afføde noget positivt, og der er endnu større. Med hensyn til naturen, så har jeg altid den tanke, når jeg står i den storhed, den kærlighed og meget den favner. Jeg tænker ofte, at hold op, det er så stort, og det er så fantastisk.
Og det er også samtidig skræmmende selvfølgelig, at vi kan simpelthen ikke undvære naturen. Vi kan ikke undvære den, men den kan sagtens undvære os. Og det glemmer vi bare. Vi skal huske at sætte pris på alt det, der er. Og vi skal passe godt på det. Men vi må også ofre noget for at genskabe det på ny. Og det er os, der skal rydde op, det er ikke de andre. Vi må ikke efterlade noget til de andre. Vi skal selv rydde op efter os hver især. Og hvis alle gør det, så opnår vi en stor, stærk stamme. Og med en stor krone på træet og de smukkeste æbler, så vi alle kan få glæde af frugt. Men vi skal alle sammen være gartner i det her.